Hej og velkommen på Fredericia Teater. Nu har det igennem de sidste 4 år været sådan, at jeg i november måned stiller mig op og fortæller, hvilken stor forestilling vi skal lave i den kommende sæson. Men det er jo ikke november måned nu, så der er et eller andet, der har forandret sig. Det er nemlig sådan, at vi i 2018 ikke skal spille én stor produktion, men 2 store produktioner. Og det er sådan, at vi allerede 6. april næste år har verdenspremiere på en kæmpestor titel. Den kommer her. Det er selvfølgelig fuldstændig fantastisk, at vi skal spille den her titel. Det er en kæmpestor titel, og det er en verdenspremiere, og det er første gang, at Fredericia Teater har verdenspremiere på så stor en titel. Det har også nogle konsekvenser. Det har de konsekvenser, at både det danske og det amerikanske designteam skal arbejde sammen omkring den her produktion, og at vi kommer til at arbejde på engelsk i hele prøveperioden. Også at vi faktisk får verdenspremiere på engelsk. Men for ikke at fremmedgøre nogen, så gør vi det, at vi lægger hele forestillingen ned i 10 dage efter premieren, hvor vi indøver forestillingen på dansk. Og derefter kan man altså se forestillingen og opleve den på Fredericia Teater, både på dansk eller originalsproget, engelsk efter eget valg. Så har jeg også en lille overraskelse med her i dag, nemlig vi kan præsentere ham, der skal spille hovedrollen som Moses. Og velkommen til dig, Deloxion. Tak, Søren. Ja. Det er jo fuldstændig fantastisk, at kunne give dig den her rolle. Det har jeg virkelig glædet mig meget til. Du er jo kæmpe, kæmpe talent. Men der er noget med, at du faktisk ikke er helt færdig med din uddannelse endnu. Det er jeg ikke, nej. Jeg går på 3. året på det danske Musical Akademi, eller den danske scenekunstskole, som det hedder. Så jeg er først færdig til sommer. Men det bliver du så også i gengæld også. Og nogen vil måske kunne genkende Deloxion fra Klokkeren fra Notre Dame, hvor du også spiller en af rollerne. Hvad er det for en rolle, du spiller? Jeg spiller Clopin Trolifou, som er sigøjnerkongen. Og det bliver meget tydeligt for os der, at Deloxions talent er sådan helt særligt, og du kan noget helt særligt. Så jeg har hele tiden gerne ville tilbyde dig den her rolle, men det er jo ikke noget, jeg har kunne bestemme alene, så vi har haft en lidt speciel casting-proces. Vil du ikke prøve at fortælle os lidt om det? Jo, gerne. Altså, jeg fik lov til at lave en Skype-audition for en Steven Schwartz, som har skrevet musikken til Prinsen af Egypten, og hans søn Scott Schwartz, som skal instruere forestillingen, og det var en speciel oplevelse, fordi at man sang til kamera i stedet for at synge foran selve juryen. Men de var simpelthen så søde, og det var en rar oplevelse. Og ja, jeg fik lov til at arbejde med dem, og det synes jeg var super spændende. Jeg synes, vi skal prøve at høre dig synge noget af det her. Og jeg har sådan givet dig en lidt speciel opgave, fordi det er sådan, at der er nogle numre med i den her forestilling, som er nogle kæmpe hits. Der er især et nummer, som er et gigahit, som faktisk var det største hit det år, som vandt Grammy'en som det største hit det år, Prinsen af Egypten kom. Nemlig nummeret When You Believe. Det er ikke din karakter, der synger den her i forestillingen, men nu har du fået lov til at give det et skud. Og jeg har bedt dig om at prøve at lave sådan en akustisk unplugged udgave af den. Den synes jeg, vi skal hør nu. Many nights we prayed with no proof anyone could hear. In our hearts a hopeful song we barely understood. Now we are not afraid, although we know there's much to fear. We were moving mountains along before we knew we could. There can be miracles when you believe. Though hope is frail, it's hard to keep. What miracles you can achieve when you believe, somehow you will. You will when you believe. They don't always happen when you ask.
it's hard to kill. Who knows what miracles you can. Jeg er ikke et sekund i tvivl om, at ham her han bliver en kæmpe stjerne. Det kan du jo forvisse dig selv om, når du kommer og ser forestillingen næste år, når vi har verdenspremiere på Fredericia Teater den 6. april. Lige nu kan du læse mere på prinsenafegypten.dk.